hende, en af gadens piger. Hun stemte sig ved stavelse, hun siger. Man burde klynge den slags op i en krog, for overlagt mor på det engelske sprog. Hør hende. Det er i den samlede befolkning godkendt folkeskolesprogfortolkning. Jeg tror, de har fundet et ualmindeligt skræmt eksemplar. Tror de? Gå så hen på Soho Square og hør det slang, de taler der. Hele sprogets tragiske forlis. Har de lært at tale, sør? Nej, jeg taler, Perke, hør. Hør ham taler, er der et bevis? Lyt til byens gadesprog, det er det simple fladesprog. Jeg vil hellere høre en flok gæs. Vil de have et fingerpeg? Hør så hende. Hvem? Mig? Hør hende, mig. Et bræg, som er et får på græs. Det er hverken hendes ansigt eller klæder. Men det er sprogets skyld, hun virker så vulgær. Hvorfor kan folk dog ikke tale sproget rent? Hvorfor skal det forbrænges så hæsligt og gement? Hvis de talte sådan, så var de en proletar, en tarvelig, asocial barbar. En englænder røber straks sin herkomst, blot han åbner munden. Vokalerne viser, om man er fra toppen eller bunden. Et sprog, som alle taler, er en utopi. Og hvorfor er engelsk blevet så ualmindelig fladtråd og klangløst og bredt, uden spor af karakter. En skotte, han jammer som et falsk klaver. De steder, hvor engelsk forsvinder, bliver stadig flere og flere. I Amerika tales det slet ikke mere. Hvorfor kan folk dog ikke tale sproget rent? En nordmand taler norska, det lyder mega pænt. I Frankrig er sproget både klangfuldt og nydeligt. Og der kan man til med gøre, hvad man har lyst til, hvis bare man udtaler det tydeligt. Arabernes sprog har tempo, som besnærer begge parter. Hebræerne staver det bagfra, så de slutter, hvor vi starter. Men taler man engelsk rent, så regnes det for sygt. Og hvorfor er engelsk? Hvorfor er engelsk blevet så sygt?